Jeg er rigtig klar, at vi kunne det. Okay. Drik med dig, ikke iPad'en! Det var simpelthen morsomt. Du må ikke slå! Ew. Det var så meget det værd! Jeg fik det i munden. Siger du det? Nå, så jeg fik den varme. Ja, du valgte at sætte dig der. Du kan bare gå ind og skifte det. Nej. Ej, du op. Ja, kom så. Okay. 3, 2, 1. Jeg har allerede vundet, mand. Nå, det var fordi, jeg skulle... Vi tager den en gang til så. Fuck, hvor blev vi klar.